har også den, vi har også den landets højeste løfteevne, altså det her med at flytte folk, hæve dem fra det niveau, de kom fra, til et højere niveau. Mm. Og det tror jeg, der hænger sammen med, at vi er mere rummelige. Personligt, der var jeg selv bange for, at jeg ikke ville kunne følge med, fordi jeg har været ude fra skolen i så mange år. Men det blev så ikke et problem, fordi de tog det virkelig sådan helt tilbage fra ting, jeg kunne huske fra folkeskolen. Og så byggede de stille og roligt på. Det var ikke bare sådan lige på og hårdt. Altså, ja, det var i steps, og det var stille og roligt. Det føles altså, som om, at der er et godt overblik, og at man ligesom har en pædagogik, der gør, at man får alle med på, ja, alle med på vognen. Og så tror jeg også det der med, at man har lidt, som elev, er lidt ældre også, at man har en forståelse for hinanden også, og man er god til at hjælpe hinanden. Mm. Jeg oplever tit, at jeg kan have en mere ligeværdig samtale, ja, med dem. Ja. Altså, jeg synes ikke, jeg føler mig ikke som en voksen, der taler til et barn, vel? Nej. Altså, det er en mere ligeværdig samtale, man har, ja, og det giver et rigtig godt forhold. Ja, helt. Og det tror jeg også er med til, at gøre mange glade for at arbejde her, ikke? Jo. Og der er et engagement her. Ja, men også for dem, der bliver undervist i virkeligheden. Det, at man kommer ind, selvfølgelig er man jo bevidst om, at der skal være nogle klare rammer og nogle mål for det, vi skal nå, og det har vi jo også. Men det er jo fuldstændig ret, det der med at møde andre mennesker, som egentlig, altså når du kommer ind som lærer og skal undervise, så bliver du egentlig lige meget selv inspireret af deres historier og det, de kommer med. Ja. Og jeg føler, at vi som lærer, jamen lærer noget helt hver sikkert time selv. Ja. Så kom det naturligt, det der med, du godt gad at arbejde i timerne, du godt ville deltage, at du gerne var en del af det, fordi det var sgu da egentlig mega fedt det her, fordi at lærerne viste fag, hvor fedt, det var ikke den her folkeskole mentalitet, hvor du bare sådan, jeg har nede en lærer, så må det være nede en fag, altså.